For skolerne i de nordiske lande skal samarbejde om at blive bedre, og hvordan de bliver det, har i de seneste dage været til diskussion i Sorø. Flere end 100 eksperter, praktikere og politikere har de sidste to dage set på, hvordan skoler kan lære hinanden på tværs af de nordiske grænser. Den nordiske skole skal være bedre til at rumme og uddanne eleverne, og det gælder alt fra dagtilbud og folkeskoler til gymnasier og erhvervsuddannelser. Mødet har resulteret i et manifest og et dogme for skolernes fremtidige visioner. Og lad os se på de punkter, som man er kommet frem til på mødet. Overordnet er der opsat tre mål for de nordiske skoler. Skolen skal udfordre børn og unge, så de bliver så dygtige som muligt. Den sociale baggrunds betydning for de faglige resultater skal mindskes. Og sidst skal tilliden til dagtilbud og uddannelser styrkes. Der er også et manifest på 10 punkter og et dogme på 8 punkter for fremtidens skole. De handler blandt andet om at respektere den enkelte elev, at skolen skal rumme ambitioner såvel som plads til leg og inspiration, og at udnytte det bedste fra de nordiske skoler. Derudover skal skolernes mål, metoder og resultater lægges åbent frem, og det er så blot nogle af punkterne. Nu kan jeg så også sige god eftermiddag og velkommen til dig, Kasper Strunge. Du er ikke helt tilfreds med det, der er kommet ud af mødet. Hvorfor ikke? Nej, men det er altså grundlæggende ikke, forstår jeg ikke præmissen for at tale om ny nordisk skole. Christina Antorini har talt en del omkring det her op til mødet i dag, eller det møde de sidste par dage. Og et udgangspunkt har været, at hun har talt om, at hun er inspireret af nyt nordisk køkken. Hvis det er tilfældet, jamen så hilser jeg det velkommen, fordi den pædagogik, som jeg kender fra Noma, som mange kender fra en udmærket dokumentar, er en konsekvent pædagogik, en pædagogik, hvor man forventer en masse, hvor man har nogle, kan man sige, sætter nogle normer for, hvad der er kvalitet og hvad der ikke er kvalitet. Det kan jeg ikke genfinde i det her manifest. Hvad er det, det så, andet du kan udgangspunkt, se? Det jeg kan se i manifestet, det er en hel masse gode ord, som hvem som helst næsten kunne skrive under på. De tre mål, som du nævnte før, jamen, at eleverne skal blive dygtigere, jamen det kan alle nok blive enige om. Hvis det er målet, hvordan skal vi så måle, at de her elever bliver dygtigere? Det er endnu mere interessant at tale om. Hvordan skal vi måle, at forskellen på social baggrund og faglige muligheder og faglig udvikling bliver mindre? Hvordan skal vi måle det? Det er der intet om i manifestet, det er der intet om i forhold til de pressemeddelelser, som ministeren er kommet med. Så det er min umiddelbare, kan man sige, kritik af manifestet. Men skal jeg forstå det således, at som udgangspunkt kan du godt lide tanken om at samarbejde med de nordiske lande og den nordiske skole? Du bryder bare ikke om udførelsen? Helt klart, altså vi har jo rigtig meget at lære. De fleste kender jo til den finske skole, som ligger nummer et eller to på de fleste lister i forhold til PISA-undersøgelser og andre undersøgelser. Det er et land, hvor man har en tradition for at uddanne lærerne væsentligt bedre, end vi gør i Danmark. Og det er et land, hvor man stiller nogle klare faglige krav til sine elever, til sine lærere og til sin ledelse på skolen. Og hvor man i øvrigt også har, kan man sige, har en decentral ledelse, hvor skolen i højere grad er ansvarlig for økonomi og skolens resultater. Og det er egentlig det, som jeg taler for. Men hvad synes du så, der skulle være kommet ud, hvis nu du havde været med til at skrive sådan et manifest? Hvad skulle der så have stået? Hvis jeg havde været med til at skrive det her manifest, så har jeg taget fat i nogle af de konkrete problemer, som alle kender til. At alle de forældre, der har elever i folkeskolen, de ved, at eleverne ikke i høj nok grad lærer at skrive, regne og læse. Og jeg synes helt basalt set, at det må være det, skolen handler om. At holde skole i Danmark, det må handle om, at man lærer nogle grundfag. Oven på det kan man så begynde at bygge en forståelse for samfundet, en forståelse for det demokrati, man lever i, og begynde at være kreativ for tolerance og alle de her andre begreber, som ministeren og de radikale i øvrigt bruger i flæng. Men lad os prøve at tale om grundfaglighed, fordi den er ikke i orden i folkeskolen lige nu. Og den har jeg nogle klare holdninger til, hvordan vi fremmer. Og det er blandt andet noget med at fjerne en masse af de overflødige opgaver, som er kommet ind i folkeskolen de sidste 30-40 år, hvor folkeskolen i dag er blevet en, kan man sige, en institution, der har i vist omfang mere fokus på at pleje og sikre, at eleverne er trives i folkeskolen, end de har på at sikre, at eleverne opnår de faglige resultater, som jo, kan man sige, fremgår ret klart af de bindende fællesmål, som der er for folkeskolen. Et eksempel, brøkregning. I 4. til 6. klasse, der står der i den vejledende læseplan for matematik, at man skal lære at kunne omregne fra brøker til decimaler. Når jeg taler med gymnasielærer, så siger de, at hovedparten af de elever, der kommer i gymnasiet, har svært ved netop det her. Når jeg taler med et par professorer, som jeg gjorde herinde, jeg skulle på i dag, og spørger dem til, hvad er en af de store, helt basale udfordringer, jamen det er for eksempel, at de ikke kan brøkregning.
Altså det vil sige, at når folk starter på Lemberg Højskolen, som den ene professor, jeg snakker med, jamen så kan de simpelthen ikke basalt brøkregning. Altså hvis det kommer helt ned fra 4. klasse, så har vi jo nogle helt andre problemer. Dem vil jeg gerne have brugt 120 eksperters tid på at diskutere på Sorø i stedet for. Men Kasper Strunge, betyder det sådan kort sagt, altså hvor i det her manifest, man vil ikke lave flere regler og love og bekendtgørelser, så er det du mener, der skal til for at få en bedre folkeskole? Jeg vil ikke styre folkeskolen. Jeg vil sætte nogle klare rammer for, hvad vi kan forvente fra offentlighedens side af folkeskolen. Altså nogle klare faglige mål. Og det er der sådan set allerede i folkeskolen, men de bliver ikke efterlevet. Så det her eksempel med brøkregning, for eksempel, det står klart og tydeligt, både i fællesmål, det står i vejledende læseplaner, at det skal eleverne kunne. Alligevel så er over halvdelen af eleverne ikke i stand til at beherske brøkregning, når de går ud af folkeskolen. En femtedel af de elever, der forlader folkeskolen efter 9. klasse, kan ikke engang regne, skrive eller læse. Så synes jeg, at så undrer det mig meget, at man bruger så mange gode menneskers ressourcer i 2 dage på at diskutere noget, der er efter min mening meget fluffy. Og hvis man endelig sammenligner det med, kan man sige, den nordiske køkkenkultur, som Claus Meyer blandt andet har stået i front for, jamen så er det jo en konsekvent, kvalitetsbevidst kultur, og kvaliteten i folkeskolen, det er lige præcis den, vi skal diskutere. Vi skal diskutere, hvordan vi sikrer den her kvalitet, og det gør vi blandt andet ved at fjerne opgaver fra folkeskolen, og det gør vi ved dermed at styrke lærernes autoritet. Den bliver kun styrket ved de handlinger, som lærerne gør, og de skal først og fremmest være faglige personer. Dernæst kan de være opdragende. Men kan det ikke være svært at opstille konkrete mål, når man arbejder på tværs af landegrænser, fordi vi er jo trods alt forskellige, selvom der også er ting til fælles? Jo, det kan det, og hvis det er det, der er formålet med ny nordisk skole, så har jeg, kan man sige, så jeg ikke misforstået det, men jeg tror mere det spørgsmål om, at udgangspunktet har været, at man skal lade sig inspirere af hinanden i landene, men man kan sådan set godt opstille fælles mål for både Sverige og Danmark. Det kan jeg ikke se noget formål med, men for eksempel Sverige og Danmark, der har vi et meget ens uddannelsesniveau og ens arbejdsmarked. Men derudover, så synes jeg egentlig ikke, at de nordiske lande skoler ligner hinanden særlig meget. Så hvis det er det, der er udgangspunktet, jamen, så har vi en national skole i Norge, vi har en meget statsstyret skole i Sverige, og vi har en meget decentral folkelig folkeskole i Danmark. Og så har vi en helt fjerde i Finland, som er en kæmpe succes. Kasper Strunge, du skal have tak, fordi du var med her. Så kan jeg sige velkommen til ministeren, Christine Antorini. Velkommen til. Tak. Nu har du lyttet med på noget af kritikken, og hvis man så skal summere op, så det, som Kasper Strunge siger, det er simpelthen alt for fluffy, det er noget frem til. Hvad siger du til den del af det? Jeg tror, at Kasper Strunge ville blive rigtig glad, hvis han satte sig ned og læste målene, manifestet og dogmerne for, hvordan er det, vi får løftet fagligheden. Fordi det første mål, som også blev vist i grafikken, det er, hvordan kan dagtilbud og skoler blive bedre til at udfordre børn og unge, så de lærer mest muligt i forhold til, hvad de kan. Og det er at sætte barn fagligt skyhøjt. Vi gør 2 ting i regeringen. Det første, vi gør, det er her til efteråret, der kommer vi med et udspil til en reform af folkeskolen, som lige præcis har det klare sigte, at vi ønsker, at de danske elever skal blive meget dygtigere til at læse og skrive og regne så tidligt som muligt, fordi de kompetencer er simpelthen fundamentet for at lære alle de andre fag i folkeskolen. Men det er jo ikke tilstrækkeligt, fordi vi kan komme med nok så mange love, regler, bekendtgørelser fra oven. I sidste ende så handler det om, at skolerne, dagtilbud, de selv griber bolden, og lærerne og pædagogerne siger, ja, vi ved godt, vi kan være med til at løfte børnene fagligt bedre. Det vil vi godt gå ind i og være med til at forandre. Og det er det, som ny nordisk skole går ud på. Det er, hvordan man selv griber bolden. Og det er, fordi vi har stillet spørgsmålet her på årets Sorømøde. Tror vi på, at institutionerne godt kan revolutionere sig selv indenfra? Ja, det tror vi godt. Så skal de gribe den bold, men målet det er, at alle elever de skal blive dygtigere. Men hvis der ikke er nogle klare mål og nogle klare regler, så er det også op til den enkelte lærer selv at vurdere, om man vil gribe den bold. Hvordan sikrer du dig så, at de gør det? Det er fordi, man er nødt til at gøre begge dele. Vi har jo haft i de sidste 10 år under den tidligere regering, der er der blevet gennemført omkring 425 lovændringer bare alene i forhold til folkeskolen. Der er blevet ændret bekendtgørelser og cirkulære, og der er ærligt talt ikke sket særlig meget i folkeskolen. Det vi siger, det er, at der skal være nogle klare mål, og det som regeringen har sagt nu i forhold til folkeskolen, det er, at vi vil løfte i forhold til dansk og matematik. Det er det, vi måler på. Men vi skal også gøre det på en måde, hvor vi spiller sammen med lærere og pædagoger og skoleledere, forældre ude på de enkelte skoler, så de er med til at løfte eleverne fagligt. Det er faktisk med inspiration fra
ikke her de nordiske lande, men fra Canada, Ontario, som der er mange, der kigger efter, fordi det lykkedes dem på ganske få år at løfte fagligheden markant lige præcis i forhold til dansk og matematik. Men det, de har gjort anderledes end bare at blive ved med at lave lovændring, det er at sige, vi rækker hånden ud, fordi vi tror på dygtige professionelle, dygtige lærerpædagoger. Vi tager dialog med jer, og de er jer, der går forrest til at forandre sig. I er med til at løfte fagligheden. Der går vi ind og understøtter med værktøjskassen, sådan at I kan være med til at løfte børnene. Så det er både, at vi laver en folkeskolereform, men det er lige så meget, at vi spiller sammen og har et medejerskab om at løfte skolen. Men hvordan vil den konkrete lærer, Ida Hansen, ude på en konkret skole opleve det her? Det, hun vil opleve, det er, at hvis skolen beslutter sig til, og der går vi efter frontløberne, og der har vi i øvrigt inspiration fra Norge, hvis vi skal tage en af de nordiske eksempler. Den norske undervisningsminister besøgte årets Sorø-møde, og det hun fortalte, man har gjort i Norge, det er, at man lavede et samarbejde med de kommuner, som der har sagt, vi vil godt gå forrest sammen med de bedste af vores skoler, og vi går ind også og uddanner de bedste af vores lærere ekstra for at løfte, og der har de et klart mål, som vi deler, det er også en del af nordisk skole, det er, at alle børn, uanset social baggrund, også selvom de kommer fra et hjem, hvor forældrene ikke har uddannelse, så skal de have lige muligheder for også at løfte sig fagligt. Og de går i samarbejde med dem, der vil gå ind og løfte på anderledes måder. Det er fordi, vi tror på, at vi kan nå langt bedre ved at få en dygtig folkeskole, gode vuggestuer og dagtilbud ved, at vi spiller sammen med dem, der er med til at forandre. Dem, der siger, vi synes faktisk, det er et kæmpestort problem, at vi svigter de her 15-20% af eleverne. Men så er det også frivilligt. Nej, fordi det ene er, at vi kommer med en reform af folkeskolen, hvor der er en række konkrete politiske initiativer i forhold til at understøtte frem for alt læse, skrive, regne på mange forskellige måder. Men vi kan ikke kun gøre det ved at udstede en lov og lave en reform. Det har man prøvet i mange år. Man er nødt til at gøre det på en måde i tæt samarbejde med praktikerne, der er ude i skolerne og dagtilbud. Og med ny nordisk skole, så giver vi et tilbud at sige, I kan være med til at forandre dernede. I får en værktøjstast til, hvordan I kan gøre det, men det forpligter jeg på. Det er manifestet for ny nordisk skole, som netop går på at sætte skyhøje faglige ambitioner, men også holde fast i det, der er kernen. Og der er jeg ikke enig med Kasper Strunge. Der er en kerne i den måde, vi bedriver skole på i de nordiske lande, der ens. Der vil sige, at det er vigtigt både at have rigtig gode faglige kompetencer, og være rigtig god til at samarbejde og sociale kompetencer. Det er, at man arbejder problemorienteret. Det er, at det er anvendelsesorienteret. Det er, at vi arbejder med klassefællesskabet, hvor...